Vi producerer og forbruger mere end nogensinde før. Hvert år udvinder vi milliarder af tons råmaterialer, og en stor del ender som affald. Vores forbrug lægger pres på klimaet, naturen og verdens ressourcer. Det er baggrunden for FN's verdensmål 12. Ansvarligt forbrug og produktion. Målet handler om at ændre den måde, vi producerer varer og forbruger dem på. Det handler om at bruge ressourcerne bedre, skabe mindre affald og mindske belastningen af miljø og klima. Kort sagt, at gøre vores økonomi mere bæredygtig. Det betyder blandt andet at reducere madspild, at håndtere kemikalier og affald forsvarligt, at øge genanvendelsen, og at virksomheder integrerer bæredygtighed i hele deres værdikæde. For at måle udviklingen arbejder FN med konkrete indikatorer. Man ser blandt andet på et lands materialeforbrug per indbygger, mængden af affald, andelen af affald, der genanvendes, og hvor mange virksomheder, der rapporterer om bæredygtighed. Tallene viser, om vi bevæger os i den rigtige retning. Verdensmål 12 kræver ikke kun ændrede vaner. Det kræver innovation, nye produktionsformer, nye forretningsmodeller, nye materialer, cirkulære løsninger, hvor affald bliver en ressource, teknologier, der bruger færre råstoffer, og kreative idéer, der udfordrer vores måde at tænke vækst og forbrug på.